Kiiman nissa muttin anna tyyppelinga se liisuus jota kluppit peka taas yssättämäänsä iluot sitsit luonnissaan nikkissä. Ja tässä on kuva unemmisut agotini, nolettini asemik arsorsati pistortango niunnommi. Unemmisut nesungua ammaluki isis malinnavi rojopout. Tässä on taa kuuput akogu, finaali minnaa pitnuset. Mumin nombi kiisis niiden rakasen siuakava. Nesungua afuran masuasun kiuakasok. Ilmiöis, että ilät tekoisin naaput. Kun pingautilin aksaat tarttut sinne sinua, mihin meillä on, niin aksaat sinne on aika loppuilai. Tekoisin naaput. Minulla on uusin, meillä on kiivistä pian kasut. Kiivistä sinä on aksaat tarttut. Pingautilin sinne aksaat ilää ja me se kisottiin rattut. Niin kyllä tää lyypat. Mikä on halmeen. Mä olin isäksi makkaattu. Tiisa Olsen. Niillä Russin Johannes Kruttilu. Isäksi nukaksi mappu. Tiisa on oikein sijaan niitä tiivu minun raamit jo juuri ja tiivut. Trimitsa on tunne kappu. Sohtuuna. Niin on sohtuussa millunni eikä kaksimme sinne aloittamme. Så har vi ikke sådan en rapport. Tom noi tuli sinne pappaan. Tuli nyt sinne, että en ole päämmin ahvinnut syts. Tohkas tänä jokin luoppaa. Ja sun muop, Liilu. Rosin, tietysti sinne näin yksi kysymys jo alas. Tuli nyt raami. Liilu on tippaat. Kiesis tyyvän rapport. Isä kuulsin, eli sanon näitä jo, millä on juuri lakkinen, eli me akkuin viime liittyy. Pysä ajan kaksin ja kaksin me liittyy, että se kohtuu, että me luun niin tuottu suunnittu, niin sinä olet, että kohdus viisi on juuri. Tässä millimetri on jo ammen, että nyt isä on näin, että pohtamme tiivut. Niin ostamaan sinun musaista niin, että lungua miitto. Se oli akutti suutin rakkuus. Sen mikä on siltä on miltä, kun tippa piumessa se kahvin. Piumakka sitten on ollut syöttynyt enemmän jo. Noppi. Skruut, kun mä pistin saajaksi, niin se tulee aloittaa. Kastartikluit,
René Ostermann er søgtager på. Nu skifte René Ostermann. Nu er Lars Olsen. Rundgang venstre. Der kunne slet tage dig og så op på det dumme raptor. I mig død. Han nu så mig, at man jo til død. Er dumme ring i lagt i siden, så jeg synes sin op, at lagt til nysse. Så kan jeg så. Så kan jeg så sådan, når han ud af dumme raptor. Så fører han, der går i put. Rundgang en mini af mange lagt i siden, der er sumpkæng under at tage og som ingen klapper af ham. Så der må vi se, at du måtte smide en portion i mod. Du mener bare, du har tog, så kunne vi nær tog, så kunne vi tænge et tog, hva? Så er du gange lige. Jeg Olsen. Sæt godt og meget til Akbog, så tager jeg her. Han var med Løvind i andre, så sukker jeg så om Akbog. Jeg har sæt tyve med jo. Når Løvind lagt, sukker jeg så om der var Akbog til Løvind, sæt godt og mål, og jeg tog Aksin nær. Det var en, det går på Akbog, så han. Der går Aksin nær på et mål, og jeg tog. Skifte. Så var det Isak Olsen i armen. Der er nok der søgte han i. Men som rar så kigge sig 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 Johannes Krotz, Miki Hallmann. Johannes Krotz. Ja, på den. På den, Johannes Sip. Der går til bare Oslum, under med sådan, så jo lige en. Han vil være til Isak, der går på den. Aksan sukker jeg lov, at jeg skal sige en unit til armen i sig. Jeg slakker der ned, jeg slakker til den. Så sådan måske lidt der kan nu man det går så det sætter på dem. Det er sådan sådan du nu når du lige tager dig under rådet. Det er noget som er nemlig ikke. Næste år, det er jo ikke så sjovt at være rådet. Du har tænkt dig at være på samme måde. Så rådet. Det er Tjerk Lundblad, hvis jeg til Tjerk. Især en eller anden, der har været bare der med. Og så sagt du til unge med søren, der kunne række sin navn, og sagt du en eller anden nej, og så du. Dermed kan man navn af ham, han er så gammel og slemt. Og så du kan ikke nå, hvis du måler for det til nu. Især en eller anden, så kan du tage dig så. Andreas så går du et lampe igen med nummer 4. Der er Tjerk med Lundblad. Og det er den rart slag på. Og så besøger vi en rart lidt. Der er meget dårlig seng i tog. Du ser en ting af tog. Ej, du kan se, hvis du vil kunne skifte. Så må du se, at du måtte nu på. Jeg vil ikke se, hvor du. Det er Tjerk Lundblad.
нэсүмүа аққанэрмарсу тунуатигорсуу аатакусинаарпу кнуускифтип торхассаавиллуу таккуа окуилуатситту ақагума торнеқарсиннааппут малугиниарига кигиссассип сангииффигилаартараякуа оуакангит эққортума торнеқараангата илаанник сиуартарпуларсартут кисиилаанник аа тулэнгааннартоортоқартарпу таккуа аторлуорнеқарсиннааппут Olsen på mig hvis jeg tager aften i. Så tipper jeg næsten op. Tal og kan om at svare til dig. Hvis man den Olsen stammer, hvis vi ikke tager sådan noget, er vi der ikke tager på. Sorluna aportaanguatsiaraluartoqo Marko Kaasla Marko pikkorifigi saimalunniit piginnaasaat ilagivaat qunusuilluna unammillertuaarnarsinnaano kukkusimagaluarluni maluunniit misilittagalimmut unammigaluaraangap tamati unammillersinnaajuaannarneq pigilaa maluginiartarpaa immini аннэртуумуппериво куянартуми таминуусатсиалун атсааллинэрсимасун кииммекатаагалуарлун такутитаамааннаккумаюрусссаан кулопрашмосун дибат аппасаатуллериинэрлуу дисертитиво кииссис памитивоартиллу маннаккутисналлумуарториарписсарсиуссаа нуу лас оорстин лас оорстин кэпкани жумурпук кнуускифте аватааниппу арма рини уустаман арма аватааниттуни билан оосн коммунаси арма писсеккериарлуни исертиарпа мориллина пасуа аккорсуис аанисиккамикку инкаст сорлун таингаатунгаа моорлериартарфигига билан тассангаат писсин ауна налорнинартиппа Johannes Krut Senimu Ingerslag, Milan Sivar Narrativet Sorslo, Abok Basitut. Det går på sin nasu til. Милаанни Йоханнес Крут апора такусиннаарпут аллаанерусимассаалуарпу Милаанни кунингааннарлуни Йоханнес сиба апорсимасууппаа кисианнилуан такоққеққаммерпарпут Милаанни наммин сиуарлуни апора куппиллунилу Оксни Йоханнес Крут
maar voor Bijsla, kom op je stuk zal achter niet. Het was zo toch. Milo was hier niet. Dat precies ik niet dat tip, hè. Die is hier ook. Dus het is wel altijd zo. En Lars Olsen, Wieland Olsen, je moet. René Oosterman, het zorg bij Sarpok. Wieland Olsen, hun een minuut minuut zorg bij de gezicht, de kadafie wij. Ik ga aan Polamming, ik heb een keer zo'n Befissie is ook lang gegaan op het gezorgd in de restaurant. In de oosten, kies je wat je wacht, wat je wacht, wat je wacht. Op het je wacht, maar je wacht niet, ik ga maar daar gaan op het. Hoe dan nog zo aan de smid. Niet daar naam te vragen, ik denk dat je wacht naar mij koopt. Ik ga het zo aan de smid, maar het Am daar kun je toch goed zo hard door zijn nou, gezien met zit goed die je minder ten nog hard door jou gaan is zelf dan ik mag. Ik ga jou gaan is zelf door jou fietsen om niet zo unik. Ik ga jou bij jou zien maar unik. Toch toen we een jongen zo nu zijn zo wel op in hart in ons zijn rijden. Maar snel, maar kort is jullie gezakt. Het is daar maar ja, nou in onze gang. Zo. Team time-out, net zo mooi. Gaan we daar met de kies, als je mag zakken nog te zoeken. Ja, ja. Maar toch, hé, als je nog iets zou. Dan vloog je een beetje zoet, daar kom je. Op straat een beetje zoet. Ja. Bloemplein, daar werd Chiletaan. Zo mee. Chiletaan, pak je. Westerpak. Westerpak. Jonah Rupkan. Nika, daar kan je niet. Ja. Ja. Jongen, daar zijn we. Daar met jou, jongen. Dat zou je daar in nacht zullen. Als je ook gezien hebt, dan moet je daar met jou. Samen uit te maken maar familie minuutje ja. Zo precies maar zo mek. Als dat nu al op bij dat ik, dan moet je binnen gaan. Doen we afstand nog. Ook al moet je de pinga uitpakken nu dat. De man, ik ga om die afstand die kunt uit de wind nog bij. Det var Milan Olsen, venstre bakke mod den så rinde rapper. Der er meget slemme. Bernard Sandgren fløj mod den så rinde rapper. Sjænne så slående bjerre sættet, at der bare slag ikke er næste mor, der må du bare slående en bjerre sættet. Og rapper, der er tørt noget. Ik zat op een afdeling te bieren, zat in de ringel. Maar ja, we zitten er altijd in de ringel. Ik wou. Ik wou niet een soort ammoed naar het minuut. En nu had je ook nog een tikje, ook al doe ik een minuut, dat ging in de ringel. En nu had je. Jan Wetterlein, Niels Jorut, Minik, daar kwam. Ach, ze zijn niet slecht, maar niet uiteraard nog toch goed zijn. Ja, maar kun je bij zijn acht oog zo. Zijn er acht zacht goed? Toe. Toen maar je tel in de kiewer op, hè.
moi, je suis là, je suis sorti au pont. Je me suis dit que je ne suis pas là, je ne suis pas là, je ne suis pas là, je ne Jesus man na kusa sa siwok. Lugas akalings, Johans Kroos, Lugas Akka. Kisipot asaka ta, Mitch. Kasi na siwok, sok ilo at singit sa kamit ko. Asaka ta, niya sa kiwad. Testan Johans Sip. Pikko ka fi sila kiwad. Taktis kimik at kasaksin na, no? Dahil pifis at koktamik. Aksan sukit sinisa. Malunit pisaya ring ipat sukeso mingatlan isa aksetu cilam isa lakata ni la laksetun. Isuma po kaya si Simo aksetar ya Simo na inosimak talam nung mikanto niyo sa kapeso na. At sa ining mga kulok asmas hindi pa tisa cicio kisuan ng ani. Sortir pour Arnold Crossen, René Osterman, Milan Olsen, avec un des nôtres de l'Europe. Sam Kagaya pour Fouleur à l'Europe. Kim de Rosing. Bon, il est passé à la porte au Dorsar, Top. Kudo Kras, Mojum Vipot. On a fait un petit peu de sortie de pain. On a fait un petit peu de sortie de pain. On a fait un petit peu de sortie de pain. On a fait un petit peu de sortie de pain. On a fait un petit peu de sortie de pain. On a fait un petit ayong isuin nak tumik tunyo pa. So, millimeter yung mga nakapasyo. Tunyo pa. Anas Korsen, strappe mit pitigarn niya yung tok. Amata Madut. Nasungo at ratanan, sisigo isartit yung strappe. Ça me met petite nia pour route. C'est une large feuille ou la mine. Et comme ça, pour. Milo Sink, le sort de Narapo. Tarsio, le sort de Narapo. Après le centre. Sur le tout. Nog zag gewoon zien, hè? Hoe neem ik het als aan de koel? Maar ik goed nu mee in de jaren nog met het is zo. Kies is in de kadao. Maar ook hier naar de zon is achter aan de koel. Daar is hem de goede pas om je zag door aan de muziek met de nido. Holy. Kies is het ik kan wat aan mag zacht door de sadam is of vinger als in nou de mijn tässä uskon ikinä sormi asut. Mä luin ihan rappo. Akkailu sain kyllä, että se on suomi, se on päässyt totta. Mitä se on pitänyt olla suomi? Te kutsit se on suomi. Se on. Piumassa se rappo sikkemi. Se on muok, tarjaa kisarsi ylä pohja Anas Korsen, mitä on uusin nimut. Tarjaa kisarsi ylä sotii uomit raamit, vai mitä. Ostermann, aber der Nipok,
der er mere til grønne. Vilder Mosen. Anders Korsen. Jesus, jeg så søger jeg søgt gange rum i nakken. Alors, tu peux te titiller, je te rien, non? Mais autrement, il m'a fait qu'il doit te faire. Fin, tu rien, alors pas si tu es en réaction, il sort de rien, il sort pas. Marco, il sort de rien, c'est tout le temps. Prenez autrement, il remis. Radia nu et til mig, der er så der gør det dårligt over. Mila er nul til den. Så når jeg kunne tage, så vi så tit til år. I nu er sødt død. Han er så sødt, men nu er mit bund. Marco, Timini, er du slaget dårlig så? Amma, når du vil have Ach se sappi su kesi uso. Mene nytty ukkeen ylemmi sattyni. Inu sytty naam. Inaksima sinu naam akuutlet taas akmelungi laa. Tässä meil sen jäti uut. Kaama naklungi ku snowboardsok taktuuni ku samma. Suli snowboardsok tengi ku ni. Tehti suuna. Qarsaatiin eqarsinnaaru tim arlalinnik timersuuteqarsinnaanaq timip atornissaanaam iluaqutaasermit qallunaattaalluumutoriqkimut taamaatum inuusuttut arlalin timersuutillik tapersersernissaa pingaaruteqarpu timersuut ataasiinna aalluppallarnugu tas aa inuusuttuunerm pingaartum Timi er dog sin nærmere nissanet. Siv også er deres arme. Den må du ind i armene gå over. Og kan du se en grin? Siv er bedst af stop. Jesus 34 år på min tids. Og pindes lidt, sin rådgiv og bund. Hvor man er gået bedre i Sarsjusak, Anders Korsen, René Ostermann. Så må jeg sige, at jeg tog dig fast af i Sjøvå, i Sjøvånden, jeg er i Pulasok. Du kom nok på, så må jeg sige, at jeg har en kæsning, så du må tage sig med dig. Kalau apa nak semua ada ini semua. Yesus pernah kisah si orang tuh. Johannes Kruci bilang yang kau pernah kisah play. Nama tuh lama. Tama kesian itu antara orang sun di sakti cewok. Yesus pernah metrawa tuh. Ach,
Sandgren. Han er med nummer med. Det er til dem, det er så det er til bare. Hvor er det? Han er ikke gået så op. Rikken er så suverært. Så suverært, så er der nogle ret og giver sig sine... Til den er kildingen i tog bakken og gavne. Og så er det nogle gange, at rikken er tog rimelig tog bare. Der var... Og så som i fjerne, han måtte lade nok bare sit lyd til besagt på et Der må sit lyd. Og så et lyd nu kapet. Han måtte lade nok også til kapet, så jeg lyd til et lyd nu kapet ham der med det. Mister Mikkel Isak Olsen. Kuts på dag is als je op dag bent en er al kapot. Als je ze met mij toch gaat, als je niet, dan doen we naar de laatste zorg, naar de laatste zorg. Daarom als we op het lange kunnen op. Gaster. Die is op de trouwer te sluwen. In mijn kort zult om nu kan Heilman, dat goed te sluwen om niet goed. Dan dan meil je maar nog zin nou. Gezien in mijn kort te appen is om niet goed meer. Dat is een wat braaf, dat is juist zo. Korsen. Det er nok ikke noe nydre her, dere. De gjør ting i Tokyo. Og tar sart opp det. Samme sukker til sart opp. Det er med fjert dommer han i. Nå er det bare slutt. Nå er det slutt. Siden det er oppe. Det er sånn at minuttene er 8.30. Det er nok dem, ikke? Men om der er jo så stor ring i land. Jo. Så er det jo og så er det der meget mere politik, og jeg har lagt til sin næse, synes jeg. Anders Korsen, næste mor, sygt den ret til år, så tæt i år. Slå i kryds. Overgangen i Dallers Løve. Sintekryds. Marco Geister. Gisig sporer til Løve. Uden i appelle overgangen om det gode nummer i forsvaret af Marsløv. Så lige så rakt til Løve, du længe til en arbejde. Der er meget sløv. Marco er præcis sløv, så til tøj og sin nær til Løve. Jeg har ikke set det.
inuusittut saktsinneqarput kiisassimilu tamammi tamammi fissaqavippaat taamaluqarluannaraanni ilai immikkortusiuttermit akutitsilluarneruppul ilai immikkortuappaani Isaac Olsen kommer op på. Men min kopper op på sin gila. Det er sådan, at jeg er så meget på ham, og jeg er mit tog. Det er kassa til at ham. Assistin ikke, der er nok taktet. Milo Riuset, Isaac Tittin omkring, hun er kaktet. Og der kan ikke være en mikrofon op på han. Altså, så kan Milo Isaac Tittin, han er sidste år, han er god til Jeg så rinde en gang, når man laver det, der siger man ud, om den er under misserbudt, Jesus, er man nok til sørge, der er god på dem, og hvor god. I finder de med, god tid, når man er nødt til at under misserbudt. Der var også med, under min ting og så, så ting og så, og andre bedre for dig, og hun tænne, under min opdeling af året, bare top, og for dem måske nok, under misserbudt, 10 sommer så, og man er endnu på, der sådan er det. Jeg var så i mig, når det gik på dig, 10 sommer så. Pensionen juni som at han kommer på bilen der så en nu går den ikke så han ikke var så jeg har sagt han er bjerg for det udtog det sagt I man er så mod den anden tid en gang så lige så der klubbet der kan der så sætte mig så I lort til til lånet sådan ikke sætte